Jamen, jeg vil byde jer velkommen til vores webinar om Business Central fra gammel ERP til digital compliance. Vores team i dag består af Michaela Hvidbjerg, der er seniorkonsulent på Business Central og har arbejdet med det igennem flere år. Og jeg hedder Camilla, og jeg sidder i vores salgsafdeling og har hver dag med Navision eller Business Central kunder at gøre. Kort agenda for i dag er, at jeg kort vil fortælle jer, hvem Alpha People er, til dem af jer, der ikke allerede kender os. Og så vil Michaela tage jer igennem fremtidens ERP, som selvfølgelig er Microsoft Dynamics 365 Business Central, og vise alle de fortræffeligheder, der ligger i programmet. I slutningen af webinaret, der vil jeg lige fortælle jer kort omkring den kampagne, som der kører fra Microsoft på licenserne fra NAV til Business Central. Og allersidst, hvor jeg håber, I bliver hængende, slutter vi af med et godt tilbud til jer, der deltager i dag. Kort omkring Alpha People, jamen, så er vi jo en international spiller i flere lande, som I kan se herovre til venstre. Og totalt der er vi over 650 medarbejdere. Heraf er 450 certificeret Microsoft-medarbejdere inden for de forretningsområder, som vi har. Meget af vores arbejde, det leverer vi faktisk online, faktisk 95% af det, og det gør vi ved at bruge de løsninger og services, som vi jo også sælger og implementerer hver dag. Vores kundeskare over hele verden er på over 500, og vi er inden for mange forskellige brancher og industrier. Så kan vi være rigtig stolte af at være en del af Microsoft 1% Inner Circle, hvor vi har modtaget mange priser og anerkendelser gennem de sidste 16 år. Og når vi taler om at være i Microsoft Inner Circle, jamen så forpligter det jo også, og det gør vi, hvor I kan ikke se faktisk, hvad der står på denne side, og det er heller ikke meningen, men det er bare for at sige, hvad er det for nogle områder, vi faktisk bevæger os indenfor. I dag er det ERP, vi taler om med Business Central, men det kunne lige så godt være CM-løsninger, eller CE, som det så hedder i dag. Det kunne også være Customer Service, Field Service, Power-platformen, som Power BI med mere. Så det er der, hvor vi er stærke og har vores kompetencer. Et udpluk af vores kunder, som jeg har valgt at tage med i dag. Igen, det er meget forskellige brancher, vi har med at gøre. Nogle har det internationale, fordi det er det, de har valgt os sikkert ud fra blandt andet. Det kunne være Varego, som er på en Business Central-platform, og som har kontor i Danmark, Sverige, Norge og Finland. Varego, de sælger meget lækkert håndværktøj i de lande her. Så har vi ASE, A-kasse og fagforening, som er på en Navision, men hvor vi faktisk supporterer dem i det daglige på deres installation. Så vil jeg faktisk give bolden videre til Michaela, som vil vise jer Business Central og alt det, hvad der rører sig deri. Værsgo, Michaela. Tak skal du have, Camilla. Det er jo nemt at springe til efter en dejlig præsentation af dig. I kan se min skærm. Ja. Men lad os springe lidt ud i det, lidt blødt. Hvad er det, vi møder, når vi kommer ud, både som sælger, som Camilla er, men også som konsulenter, som jeg er? Jamen, vi oplever jo virksomheder, der vækster rigtig meget, og det betyder jo, at der er flere krav, og der er langt mere kompleksitet i forretningen, og ofte består virksomhederne af flere systemer, som skal arbejde sammen. Det kan de ikke, så der giver mange manuelle processer. Og det gør, at det bliver svært at danne et overblik og være compliance i en travl hverdag. Og netop derfor skal vi prøve at kigge lidt ind i, hvad det er, vi møder, når vi kommer ud til kunderne. Så vi har prøvet at samle lidt kan man sige, udtalelser, hvor vi møder gang på gang, når vi kommer ud til kunderne. Og
man kan sige, jeg kommer ikke lige til at sidde og læse alle de her citater op, men der samler sig hele tiden det her billede af, at man mangler et samlet system og mindre dobbeltarbejde. Og det er simpelthen, fordi der er for mange systemer og for meget manuelt arbejde, og data de ligger flere steder, og der er faktisk flere versioner af sandheden af data. Og det betyder også i sidste ende, når man skal have noget indsigt, så kommer det faktisk for sent, eller det er forkert. Og det stjæler jo tid for forretningen og fjerner fokus for det, man gerne vil have til at fungere i hverdagen. For eksempel den her, vi hører tit, vi taster de samme data flere gange, og vi mister bare tid hver gang. Jeg er træt af, at nu skal jeg over og i det nye et andet system og taste de samme data. Og hvorfor er det, at de her virksomheder de ender på det her stadie? Jamen det er jo mange årsager, men ofte er det jo virksomheder, der har forældede systemer, eller forretningen vokser markant, og det betyder, at de har løst hverdagens processer på bedst mulig vis, men det har også bare gjort, at vi har hoppet over mange manuelle systemer og manuelle processer, og lige pludselig så hænger dataen ikke sammen mere. Så derfor et system, som måske kan hjælpe jer med at få et mere samlet overblik. Vi skal nemlig have mødt Business Central på det her webinar. Og når vi skriver mød fremtiden med Dynamics 365 Business Central, så handler det jo ikke bare om et ERP-system. Det handler jo også om et system, der samler hele jeres økonomi og drift og data et sted. Det handler om automatisering og AI i høj grad, at det bliver en naturlig del af hverdagen. Og det handler også om en løsning, der vokser med forretning, i stedet for at det holder jer tilbage. Men lad os prøve at dykke lidt ned i, hvordan Business Central gør en forskel i hverdagen, og hvad I kan få ud af at flytte i skyen. Når vi kigger ind i forretningsområder, jamen, så samler Business Central de her forretningsområder, I ser på skærmen, i et system. Det kan skræddersys, og det kan automatiseres, og det kan vokse med jeres behov. Og det smarte er, at Copilot er indbygget, og det gør også handlinger smartere, og jeg skal nok komme mere ind på det senere, hvad det handler om. Men prøv at, vi træder lidt skridt tilbage, så ser vi lige, hvordan Business Central faktisk taler sammen med resten af Microsofts økosystem, som Camilla også var lidt inde på i starten. Business Central det arbejder tæt sammen med både Outlook, Teams og Power Platform. Og AI, den giver faktisk den her løbende indsigt i dataerne. Og det gode er, at du kan bruge systemet på tværs af mange lande. Og det hele det ligger solidt ovenpå en grundpille af Azure, så både sikkerhed og skalerbarhed er på plads. Og det er faktisk den sammenhæng, der gør, at Business Central er særdeles stærk i praksis. Lad os prøve at kigge lidt ind i, hvad det kan betyde for jeres processer i hverdagen. Fordi når vi møder virksomheder i dag, så er det jo ikke alle, der bruger alle de funktionaliteter, I ser her. Men det, der er det gode ved Business Central, det er, at uanset hvad for nogle processer man går ind og bruger, og forretningsområder, så binder den processerne sammen fra start til slut i et system. Det vil sige, at alle arbejder på de samme data. Det giver færre fejl og mindre dobbeltarbejde. Og det giver en bedre styring, og i sidste ende en meget nemmere rapportering i hverdagen. På næste slide her vil jeg lige fortælle jer, eller vise jer al den funktionalitet, der ligger inde i Business Central. Og jeg kan umuligt, om end jeg gerne vil, så skal jeg snakke endnu hurtigere, vise jer alle funktionaliteterne og hvad Business Central kan. Men vi har udvalgt cirka 5 områder her, som er de mest gængse: finans, salg, lager, indkøb og noget projektledelse. Og lige inden vi hopper til næste slide, så vil jeg faktisk også vise jer, det ikon, der kommer frem her, det er faktisk noget at gøre med AI og Copilot. Og det er jo altså gigantstigende med alt det AI omkring os. Og lur mig, om et år, så er der mange flere af de her ikoner på områderne inde i Business Central. Så det er i heftig fremdrift. Hvis vi starter med at kigge lidt ind i finans,
så er det jo fundamentet i virksomheden. Og her har du mulighed for at styre din virksomhed i flere selskaber, flere valutaer og dimensioner, og samtidig have et overblik et sted. Du kan bruge intercompany, e-dokumenter og digital fakturering. Det er indbygget, og compliance med bogføringsloven, også på tværs af lande. Det vil sige, at Business Central er compliance i de lande, man måtte have, hvis man har forretning i andre lande, så er den også compliance med det. Og samtidig så har du Copilot, der hjælper og støtter dig i dit daglige arbejde, og du kan udvide det til noget Power BI, så du får noget mere reelt indsigt i dine data. Og lad os kigge lidt nærmere ind i salg. Her er det vigtigt at understrege, at der har du igen hele salgsprocessen, den kan styres i et system. Det vil sige, helt fra du får kontakt med din kunde, du skal styre afgivende tilbud, frem til at kunden betaler for det produkt, de køber. Det har du et flow, det vil sige, du kan se alle data herinde. Du får dine statistikker, du kan få et samlet overblik over, hvordan hele din salgsproces er gået. Og ydermere, så har du mulighed for at faktisk sidde fra din Outlook og danne dine tilbud og ordre, så du ikke skal switche fra din Outlook over til din BC for at hente data. Og oven i det, så kan Copilot hjælpe dig med at opsummere dine data. Så det er jo super smart, og jeg skal nok vise lidt eksempler på det senere. Har du oftest indkøb, ikke altid, men for det meste, og igen gentager det sig. Indkøb kører i et samlet flow, det vil sige helt fra du forespørger en leverandør på et produkt, frem til du betaler for den vare, du har købt, kan du følge processen. Du har data i et system. Du har styr over din varemodtagelse, dine fakturer og dine godkendelser, de hænger sammen, og du reducerer manuelt arbejde. Det vil sige, at det er meget nemmere for eksempel at matche fakturer op mod varemodtagelse og så videre, så videre. Så der er en rigtig god sammenhæng i flowet. Har du indkøb, salg, har du oftest der? Det er ikke sikkert, men det er også en af dem, vi har valgt at kigge ind i, og her har du faktisk også rigtig gode muligheder, fordi mange virksomheder kan jo have let lærerstyring, men de kan også have noget avanceret lærerstyring, og her er Business Central igen super god. Du kan styre din lærer på et helt simpelt niveau, men du kan også gå op på det helt avanceret, hvor du har flere lærere, du har flere lokationer, du har flyttet mellem lærerne, og du har oven i det også batch-sporing på dine produkter. Oven i det kan du styre det, hvordan du plukker varerne, hvilken kapacitet der skal kobles op mod det, og oven i det har du mulighed for at koble scanningsenheder til, så du har mulighed for at styre hele pluk- og forsendelsesprocessen fra en digital enhed, så det gør det nemt for medarbejderne på gulvet. Og hele sporbarheden og dokumentationen, den underbygger jo bare en rigtig god compliance. Så er der nogle virksomheder, som også arbejder i projektstyring, og her vil jeg lige hurtigt sige, at dem for jer, der måske sidder i en NAV i dag, jamen, der er I vant til, at det hedder sager før. Man har nu skiftet navn over i en Business Central, så det hedder nu i de nye versioner projekter. Og her har du mulighed for at have projekter med budget, forbrug og ressourcer, og det er alt sammen i et flow. Du har mulighed for at have tidsregistrering koblet på, forbrug, det føres direkte ind på projekterne, og Copilot hjælper dig i processen her med også at danne et overblik. Det vil sige, at du ret hurtigt har mulighed for at få overblik over de projekter, og hvor er vi henne med de forskellige projekter. Man kan sige, at de virksomheder, vi møder, det er jo ofte projektbaseret produktion, eller entreprenørvirksomheder, eller konsulentvirksomheder som os, eller måske virksomheder, der laver prototypeproduktion. Det strækker sig vidt, og det kan bruges. Det er et rigtig, rigtig godt værktøj, og det er udbygget rigtig, rigtig godt. Ja, det var sådan lidt et indblik i de 5 forretningsenheder, vi lige
havde tid til at dykke ned i dag, men vi skal jo lige lidt mere ind omkring alt det her AI, fordi det kan vi jo unægteligt undgå. Og hvordan fungerer det sådan lidt i Business Central? Jeg har nævnt nogle navne, og nu skal vi ligesom lige have sat på plads. Altså Copilot, det er den gode hjælper her, der kan hjælpe dig med alt inden for dine data og din måde at fungere på i det daglige i Business Central. Copilot kan også leve på tværs af de forskellige systemer, det nævner jeg lige lidt nærmere om senere. Men så har du alt AI'en, det er jo den, der går ind og fanger alle dine mønstre og afvigelser, så du har mulighed for at trække nogle tal og statistikker. Og så det sidste, vi har, det er agenterne. Det er noget af det nye, der er kommet til, som kan hjælpe dig med at faktisk automatisere gentagende opgaver i din hverdag, så du ikke behøver at sidde og gentage det, du laver. Så man kan sige kort sagt, AI det er i brug, det ved vi alle sammen, og det sparer bare tid i hverdagen. Men lad os lige kigge lidt mere specifikt ind. Vi ser her, vi har hjertet her, Business Central, og her vil I kunne se Copilot, den ligger i en god ring om, og den hjælper med at analysere, opsummere og komme med forslag til at gøre din hverdag bedre. Og agenterne, som jeg nævnte før, de hjælper dig med at simpelthen køre i baggrunden og gentage processer, du kører igen og igen. Udenom har vi så den udvidede Copilot, der kan integreres med Power Apps og Microsoft 365, så man kan forbinde processerne endnu bedre på tværs. Men lad os lige tage et quick look ind på Business Central inde i Copilot inde i Business Central. Her ser I faktisk skærmbilledet, hvor brugeren beder om at få nogle debitorposter sorteret ud i Analyze Mode, og det vil sige, at det er faktisk en form for Excel inde i Business Central, men i stedet for at du skal sidde og hvad kan man sige, opsætte tabellen, så beder du Copilot om efter nogle instrukser og dele det op, så du har en rapport her. Den her rapport kan du gemme. Du kan også gå ind og arbejde videre på en nuværende rapport. Så den hjælper dig altså med at forstå data og stille spørgsmål og få et overblik over dit rapportbyggeri. Og det er et super smart værktøj, så er du fri for altid at arbejde over i Excel. Her ser vi et eksempel på, hvordan du kan chatte med Copilot. Jeg forestiller mig her, det er en salgsperson, der sidder og siger, jeg vil gerne lige se en af de sidste fakturer, der er sendt ud på den her kunde. Hvad er der egentlig sket på den her kunde? I stedet for at huske, hvordan var det lige, at man går hen og ser de sidste fakturer, så spørger Copilot. Den laver hurtigt en liste til dig. Så det er Copilot er også en hjælp til, at du kommer hurtigere frem til de svar, du skal have. Det kunne også være, at du har brug for at vide, hvordan var det lige at oprette, hvorhenne opretter en salgsordre. Nu tager jeg helt simpelt. Det kan du også spørge Copilot om, og den guider dig videre til, hvordan du skal gøre det trin for trin. Så mindre klik, mindre søgning, hurtigere fremdrift. Det er sådan lidt om Copilot, hvordan den hjælper på tværs. Lad os kigge lidt ind i agenterne, som jeg også har nævnt. Jeg kommer ikke til at vise jer sådan online, hvordan det virker, men basically er en salgsagent, som jeg har vist her på sliden, en agent, der automatiserer en proces et niveau op. Altså den arbejder selvstændigt i baggrunden. Et eksempel kunne være, man har en fælles e-mail i virksomheden, hvor alle kundehenvendelser kommer, forespørgsel på priser, etc. Her kan du sætte salgsagenten til at gå ind og kigge på de mails, der kommer ind. Er der nogen, der spørger specifikt efter en pris på noget, så kan du faktisk bede den her agent om at fuldføre hele processen frem til, at der ligger et tilbud. Du kan faktisk bede den om at sende et tilbud også. Det er op til, hvordan I indstiller den her agent. Men der ligger en prædefineret salgsagent derinde nu, og en købsagent, som gør, at man kan gå ind og definere den prædefinerede agent, hvor langt man vil have den tager processen. Og de her agenter er der flere på vej af. Der er også flere på vej af agenter, der ligger uden for Business Central, så de taler på tværs af de forskellige 365 produkter. Igen, mindre manuelt arbejde, mere tid til det, der skaber værdi. Men
Nu snakker jeg lige på tværs af 365. Lad os lige se, hvordan Copilot spiller sammen med resten af 365 i forhold til Business Central. Fordi når vi har nogle data på tværs af 365, så er det jo rart, hvis man kunne arbejde med de data i det system, man sidder i, eller i det vindue, man sidder i. For det giver et bedre flow i hverdagen. Og et meget godt eksempel kunne være, hvis vi kigger her. Her har vi Teams, Outlook og Excel, som er dem, der man kan arbejde på tværs med sammen med Business Central og Copilot. Og det er jo super smart, fordi man kan arbejde videre i de værktøjer, man kender, men altid baseret på de data, der ligger inde i Business Central. Og her kommer AI ind. Den hjælper dig så med at lave de mails og overblik og opsummeringer, du har brug for, der hvor du er i gang med noget. Lad os se et eksempel på, for eksempel, sidder man i salg, sidder man meget og arbejder med kundemails, så kunne det jo være smart, at man ikke skulle switche fra Outlook over til Business Central, men at man får de rigtige data. Det vil sige, du kan faktisk sidde her, og jeg håber, I kan se det på billedet, at Business Central er herovre i højre side. Så vil du faktisk kunne sidde her og oprette tilbud og ordre, uden at få lavet mailen. Og du vil også kunne få noget kundehistorik og nogle priser, og se nogle tidlige ordre. Og samtidig med det faktisk bede Copilot om at danne en mail og opsummere, så du hele tiden arbejder hurtigt og hurtigt. Det er faktisk super nemt for dig at gøre det i samme billede, uden at skulle over i Business Central. Men dataerne er korrekte. Princippet er lidt det samme, når vi går over i Excel. Jamen, vi kan trække data ud fra Business Central, arbejde med dataerne, men vi kan faktisk også trække dem tilbage, eller publicere dem tilbage. Og det er jo super smart, at man kan det, hvis man sidder og arbejder noget, hvor man skal rette en masse varetekster for eksempel, så kan man publicere dem tilbage. Men det giver også mulighed for at tilpasse rapporter og layout direkte i Excel, og med værktøjer, du kender, og det er jo super smart. Ja, men for ligesom at summe lidt op, nu har vi jo sådan set, hvordan Business Central i skyen får det hele til at spille lidt smartere og mere opdateret uden unødigt tidsspilde. Og kobler du så de her velkendte værktøjer som Outlook, Teams og Excel på, og så kører det jo bare med AI og agenter i maskinrummet. Så goddag til Business Central 365. Godt. Jamen, tak Michaela, og jeg vil tage jer lidt lige igennem den licenskampagne, der kører fra Microsoft i øjeblikket. Og skal jeg bare lige her. Jeps. Den kampagne, der er for Microsoft i øjeblikket, hedder BTC, Business to Cloud 3 kampagnen, og den løber fra nu af, og så frem til 31.12.2027. Der er nogle forudsætninger for at fordele kampagnen, og det er blandt andet, at I skal have et aktivt abonnement, eller det der også hedder BREP, på jeres nuværende navn. I skal også, den licensværdi, som I har i dag, den skal man købe licenser for på den nye installation. Så man kan altså ikke komme til at sidde billigere, end det man gør i dag. Men man kan selvfølgelig godt tilkøbe flere licenser. Det er også en uopsigelig bindingsperiode i 3 år, man binder sig for. Så det skal man gøre sig klart, inden man tegner sig ind i det her. Rabatten, den står her, det er 30% I får på Business Central Cloud. Hvis I har spørgsmål til, hvordan jeres økonomi vil se ud i forhold til det, I har af abonnementsværdi og så videre, jamen, så ræk endelig ud til os, så vil vi meget gerne hjælpe jer med at kigge på det. Her til slut vil jeg lige tage lidt key takeaways i forhold til alt det, I har set i hvert fald. Og jeg har valgt de 3 her. En samlet ERP-platform, som skaber det her kontrol og overblik. Og lige fra salg til finans og så videre, jamen der har I det i en platform. Så kommer Michael lave meget ind på blandt andet AI, Copilot og alt det nye. Jamen det er jo med til at automatisere jeres processer og give jer noget mere tid.
og øge jeres produktivitet og bruge tid på noget af det, der virkelig skaber værdi i jeres forretning. Så mindre manuelt arbejde og bedre centraliserede processer. Og så skal vi selvfølgelig også nævne, at det bliver jo en fremtidssikret platform, I kommer op på med Business Central Cloud, der bliver opdateret 2 gange om året. Så I er compliant. I har mulighed for at skalere jeres forretning med den, og så understøtter den jo alle de krav, der kommer, både i Danmark, men også fra EU, i forhold til lovkrav om bogføringslov og så videre. Plus meget mere, tænker jeg, vi godt kan sige med alt det, vi har hørt Michaela fortælle om i dag. Og til jer, der er blevet hængende her, der kommer vi med et tilbud, som jeg selvfølgelig synes, I skal tage imod. Det er et 30 minutters online møde sammen med os, hvor I deler nogle af jeres udfordringer og fortæller lidt om jeres kritiske processer. Og vi vil så meget gerne vise jer, hvordan vi løser det, eller hvordan I kan løse det i en Business Central løsning. Og som en lille bonus efter mødet, så får I selvfølgelig også muligheden for at få en 30-dages demo, hvor I selv kan få hænderne ned i programmet og få en dybere indsigt i, hvordan det virker. Så jeg kan kun anbefale jer at booke et møde med os, og det vil vi selvfølgelig se frem til. Og til dem af jer, der ikke allerede er tilmeldt jeres, eller har ikke tilmeldt jer vores nyhedsbrev, så kan jeg kun anbefale jer at klikke ind her og få tilmeldt jer vores nyhedsbrev, som udkommer en gang om måneden. Og der vil I selvfølgelig også se de fremadrettede events, vi kommer med, og der kommer flere webinarer, også på Business Central. Så ja. Det var alt for, hvad vi havde at fortælle i dag, Michael og jeg. Vi er jo bare en del af en stor forretning, kan man sige. Man havde glæden af at fortælle jer omkring Business Central og alle dens fortræffeligheder. Så tak fordi I lyttede med, og vi ønsker jer en rigtig god dag videre.